lukkede 5 mål ind mod FCK. Hvordan har I arbejdet med det i ugen efterfølgende her? Vi har selvfølgelig set noget video og analyseret kampen derover, og vi kan godt se, at det er lidt på personlige fejl også, så det var ikke helt godt nok, men kommer vi tilbage til det fundament, vi havde inden, så er jeg sikker på, at vi får rettet op på det. Ja, for det var måske lidt overraskende, at I havde 3 ud af 4 clean sheets. Var det personlige fejl, eller var det presset, eller hvad tror du, det var, der gjorde, at der lige pludselig var 5 mål imod jer? Det er jo en blanding af, de har nogle rigtig gode dødbolde, som vi ikke får dem op imod. Der må Priske jo så tage en hel del på sin kappe, men ellers så var det mange personlige fejl også. Hvad forventer du dig så af AGF her på søndag? Jamen, det er jo lidt af det gamle Midtjylland, vi vel kommer til at møde for det Glenn, og han spiller på samme måde, som da han forlod klubben her, så det ser jeg frem til, men vi skal ud over isen og vende på hjemmebane igen. De har gjort det godt i pokalturneringen, men de har altså ikke vundet 9 kampe i træk, AGF. Jeg tror måske fansen, de forventer en sejr. Kan de tillade sig det? Ja, det synes jeg egentlig godt, for på vores hjemmebane, der skal vi vinde, og der er ingen undskyldning. Så det synes jeg godt, de kan stile efter, og det synes jeg egentlig også, vi skal love dem. Nu her, hvor FCK de så har vundet pokalturneringen, hvis de så bliver mestre, så betyder det, at fjerdepladsen de kvalificerer sig til Europa League, og andenpladsen de træder sig en uge senere ind i, eller 2 uger senere ind i kvalifikationen til Europa League. Hvad betyder det for tilgangen til jeres sidste 6 kampe her? Om det betyder ikke noget. Vi skal helst have den anden plads, og om det så kræver 6 sejre, så må vi tage 6 sejre, men vi stiler så højt som muligt, og lige nu der er det andenpladsen.